Og i dag er torsdag, eller det er onsdag, og det er den 19. februar 2038. Og i dag, der har vi lige en kort hygge, kort lille hyggevideo her. Og så skal mig og Fefe ind og snakke med præsten, fordi vi skal giftes her om 3 dage. Vi skal giftes om 3 dage. Og det er det, vi skal i dag, ind og snakke med en ostepræst. Så det gør vi selvfølgelig lige i dag. For det er overstået ud af det, så overvejer jeg, at man skal spille FIFA i dag. Det er sådan lidt for og imod, fordi vi er næsten i marts. Og FIFA i marts, hvis du ikke har spillet det, siden starten ikke får alle rewards i weekenden. Så hvis de hold ikke er minimum 10 millioner, jamen, så er det jo så ret svært. Fordi alle kommer til at have hold til 10, 20, 30, op til 50 millioner. Ikke? Så ja, det må vi lige se på. Ellers så spiser vi lige en pastaglæd til morgenmad her. Og ja, så fik jeg lige testet niveau i år, og følelsesniveau, den er slet ikke. Den er helt væk. Må ikke jeg droppe det. Må ikke jeg droppe roe igen. Så bare gå i Fortnite. Kommer lige så i Fortnite om i morgen. I morgen skulle jeg gerne komme lige til Fortnite, så det kan vi jo lige teste, jo. Og jeg synes stadig, det er sjovt at spille, solo Fortnite, selvom jeg ikke er så god. Så nu ser vi, måske kommer det FIFA, måske kommer det ikke. Vi ser på det, hvor jeg tager en beslutning senere på dagen, ikke? Men wow, det tror jeg i hvert fald ikke, det bliver. FIFA og WoW, det er meget, det er season-spil, ikke? Det er det spil, hvor man virkelig har brug for den der friske, helt nye, lækre start. Har du ikke det, så spilles det ikke lige så sjovt. Jeg ved ikke, om du ved, at hvis du ikke spiller fra start, FIFA er sindssygt sjovt i starten. WoW er mega sjovt i starten, men det er ikke ligesom, så går nogle måneder, og så er det ikke mange, der spiller det. Gutter, skal gå lige om lidt. Vi skal ind til præstigheden. Og snart lige om, der er sådan nogle salmer, vi skal have. Man skal have 3 salmer til brylluppet, og præsten skal vide noget om os, så hun kan sige noget, eller... Jeg ved, det er lidt rør. Men det skal vi i hvert fald. Og så tænker jeg på Burger King i dag. Jeg tænker lidt, for mig, det er stærkt det her, den pasta der. Fefs far har lavet fuld chili til mig. Så ja. Man kunne nu også i Fortnite spille viewer games, men man kunne jo også spille viewer games i Fortnite, men folk er for vilde, ikke? Til dem man føler, man kan stole på, de babyen lidt, så det er lidt farligt. Jeg ved ikke om du kan se, jeg har pasta her, sådan på hagen her, der må du se. Jeg kan lige have styr på brormand, for det føles lidt nødderen. Vi ved lidt, brormand. Det er pasta på hagen. Og en ost i bagen. Og så kører butikken. Så kører bussen. Og så er vi hurtigt videre, brormand. Det er pasta hed. Det er 3 dage til bryllup. Det er pastasauce i kæften og på hagen. Og meningen med livet, det er pasta sovs på hagen. Det er lækkert. Jeg spiser ligesom en baby. Men spørgsmålet er, brormand,
Jeg spiser lige min baby, ikke? Men der er et spørgsmål over alle spørgsmål. Når Draxil, han skyder bestikket ned i den dyre skål. Der er et spørgsmål, som alle stiller sig selv. Og det er, som jeg stiller til dig. Spørgsmålet er... Martin Brathwaite, det er Barcelona. Nej, spørgsmålet er... Spørgsmålet er, gutter. Hvad fuck vil du gøre?